Okay. Da de her jule-december-videoer, her de startede, der gjorde jeg opmærksom på, at nogle af de ting, vi kommer til at snakke rigtig meget om i julen og i december måned her, det er belysning, og det er håndværktøj. Og jeg gjorde jer opmærksom på, at selvfølgelig kom der også noget maskinvideoer og noget packout. Det lover jeg, og det lover jeg stadig. Vi er kun lige i gang. Men i dag handler det om belysning igen. Og det er den sidste lampe, jeg har hjemme lige nu. Der kommer en mere, forhåbentlig flere, men i hvert fald en mere, der jeg ved, der er på vej, der er bestilt og sat til at blive leveret på et eller andet tidspunkt her i december måned. Men nu synes jeg lige, vi skal gå den sidste igennem, jeg har hjemme lige nu i den her omgang. Fordi den er lidt fed, synes jeg. Men det er fordi, jeg har en ting for de her lidt mærkeligere ting. Og nu siger jeg mærkeligt, for så mærkelig er den egentlig ikke, men de her ting, der kan lidt mere end bare lige, hvad de udstråler. Og ja, hov, der var lige USB-kablet igen. Det kender vi jo. Så har vi den her. Hov, ja. Og det er fuldstændig som at have langt hår igen. Ja, de er der ikke aner, hvem jeg er. For et år siden, der havde jeg hår hernede til. Det har jeg ikke længere. Den her. En L4 PWL 500 lumen i en lille bitte lommelygt. Så ved jeg godt, at vi har haft en på samme størrelse, som var på 1100 lumen. Det ændrer ikke på, hvad den her den kan. Fordi den her, den kan noget, den der 1100 lumen ikke kunne. Den kan være magnetisk. Og den kan være ret kraftig magnetisk. Der er simpelthen ikke noget at komme efter der. Jeg ved ikke engang, om jeg har noget metal til at ligge herovre, jeg lige kan prøve at løfte, så vi lige kan prøve at se. Det er jo ikke noget problem for den. Hvad har vi ellers? Hvad med sådan et... Ja, jo. Ja, godt så. Men den lampe her, da jeg skulle sidde og finde ud af, hvad belysning her, hvad skal vi lave, og hvad tænker vi? Den her, den vil blive en erstatning for en lampe, en Beto-lampe, jeg havde, inden jeg gik i gang med alt det her Milwaukee. Fordi den kunne, den ting jeg gerne vil have, den her, den kan. Den kunne være magnetisk, det vil sige, at jeg kunne sætte den fast på min bil, når jeg lavede pladearbejde. Og det vil den her være en erstatning for. Fordi hvis jeg sætter den op sådan her, så kan jeg jo ikke se, hvad jeg skal lave på min bil og på mit plade. Og på, det giver da ikke nogen mening, den vil jo bare lyse væk. Ja, det tror jeg. Men, hvis nu jeg lige gør sådan her. Og sætter den op og prøver at tænde den. Så kan I jo godt se, hvor lyset det er henne. Det er herinde nu. Uden at den bliver knækket helt ind og giver genskær. Så hvis nu jeg skal sidde her og punktsvejse noget nu, så er det ikke noget problem. Ja, den har I nok ikke lige set komme. Og den har faktisk nogle forskellige modes. Nu prøver jeg lige at lyse herind, så I ikke bliver blændet. Så prøver jeg lige at trykke på de her modes, forskellige indstillinger der er. Se, vi har stadig lys. Det skal I ikke være i tvivl om. Der er stadig lys, og her har vi bred lys. Det vil sige, her har vi svag lys, her har vi centreret lys, og her har vi bred lys. Det er simpelthen fordi, nu prøver jeg lige at slukke den. Det er simpelthen fordi, jeg herinde i, som I måske kan fornemme, så er der to LED'er herinde i. To pærer. Den ene sidder for et sådan lidt matteret glas, og den anden sidder for en parabol. Fuldstændig som vi kender det fra vores forlygter. Det vil sige, den er spærret af, og den er lukket helt på spidsen, men lyser så rundt. Fuldstændig som det gør på din bil. Enten så har du en nyere bil, hvor der er noget DLNC, som spreder lyset, eller så har du en ældre bil, hvor der er en parabol, men hvor der så sidder sådan en head ude på enden af pæren, så den ikke lyser helt skarpt lige noget, men den sådan spreder lyset ud, hvor vi skal bruge det. Det er 500 lumen, det fik jeg sagt i starten. Og så har vi simpelthen det her knækhoved her, som kan knække, hvad kan det knække, 100 grader. Det vil sige, at vi har 90 her, så har vi vel noget, der ligner 100 grader her.
Og for mig er det fuldstændig ideelt og fantastisk til det, jeg skal bruge den her til. Den lampe her, den er fuldstændig som de første par lamper, vi tjekkede, og mit vatterpas og min varme bluse. Den er nemlig med det her udtagelige USB-batteri. Det her, det er et 3,0 amperes USB-batteri. I med den. Bum. Og jeg har mulighed for at lade den her på to måder, fordi jeg har en adapter, der, hvor batteriet passer ned i, som hørte med til min varmebluse, så jeg kan lade det med stikket bare i adapteren. Men jeg kan også lade det. Nu kan vi lige prøve at pakke stikket her ud. Jeg kan også lade den bare med stikket her. Så har vi en dør ind lige. Nu skal jeg lige se, om jeg kan få fat i døren. Sådan der. Og klik ind og lad. Ud. Luk igen. Så for mig er det, giver den her mening i flere forskellige forstande end bare en. Fordi når jeg bruger min varmebluse, den varmebluse, den holder, det er ikke den her jo, det er blusen, den der ligger inderst. Den holder sådan noget 2,5-3 timer eller sådan noget på et 3 amperes USB-batteri. Så for mig, jeg kan godt lide, at jeg har nogle ekstra at gøre med de her batterier her. Så de her batterier, de er faktisk ikke i mine lamper. Jeg håber på et eller andet tidspunkt, at jeg kan få 3D-printet en holder. Der er nogen, der har lavet det i USA, selvfølgelig USA. Men få lavet sådan en, hvor der kan stå. Den, jeg har set, er faktisk ret fed, fordi der står to batterier. Så står den her adapter, jeg snakker om i midten, og så står der to batterier mere, så der lige er sådan 5 pladser. Fordi så står de her og altid er opladet. Og så ligger mine lamper og min trøje og mit vatterpas. Det har jeg jo selvfølgelig også til at lægge. Alt efter hvad jeg så skal bruge, så griber jeg bare et batteri, og så ved jeg, at jeg altid har noget med strøm på. Hvorimod, hvis jeg skulle have det til at sidde her i fast, jamen så skal jeg jo egentlig sørge for, at den altid er ladet op, den her. Det skal jeg ikke, men den holder godt strøm. Al LED holder jo bare generelt rigtig, rigtig, rigtig længe strøm. Og vi har heldigvis noget indikator her på siden. Nu kan I se, den lyser orange. Det vil sige, at vi er sådan midtvejs strømmæssigt. Den vil lyse rød, når vi begynder at være helt low, og den vil lyse grøn, når vi er fuld på strøm. Og den er faktisk så fed, at den har indbygget sådan køleelement, køleribbe, heroppe i hovedet. Det er sådan en klassisk ting, når vi begynder at snakke mange lumen i noget LED, så specielt i sådan gamle dage. Nu er LED jo ikke det ældste i hele verden. I gamle dage, og de af jer, der kender bil og har haft sat LED-pærer i jeres biler, I ved også, at de kommer med de her små, eller de her køleribber på bagsiden, de her aluminiumsribber. De nye Milwaukee-lamper, der er, den, i hvert fald den på 1100 lumen, der er ikke sådan noget her på. Om det er fordi, at man har fundet en anden måde at gøre det på, det tænker jeg. Det gør mig ikke noget, fordi det gør bare, at hovedet her, det føles sådan lidt stabilt, og man ved, at det ikke overopheder. Men lige at få den her sat på, los bil. Nu skal jeg lige finde sådan der. Pege hovedet nedad. Tænd. Så har vi altså det lys. Og se, vi kan også lige lave spotlyset. Bum. Der er masser af lys til det, jeg skal bruge. Så det her, det er... Jeg synes, den er fed. Jeg synes, den er rigtig fed. Og det er en genial erstatning for den her Batolampe, jeg snakkede om, jeg havde før i tiden. Batolampen havde den fordel, at den selvfølgelig havde sådan en lang, et lang bred, eller lang smal, hvad hedder det, LED-stribe. Så den havde sådan et lidt længere lys, men det var mere centreret, end den her, den er. Så jeg er slet ikke i tvivl om, den her, den bliver den ideelle og perfekte erstatning. Der findes nogle forskellige Milwaukee-løsninger derude, som jeg kommer til at bruge til det samme. Men jeg kan ikke have for mange af de her, fordi den bil, jeg har her, der er der i hvert fald 200 timers pladearbejde. Og det er ikke rustarbejde, det er simpelthen fordi, den er sænket 35 cm kontra hvad den er original. Så der skulle skæres en masse og svejses en masse. Da vi var færdige med den her, der købte min svoger en bil med en til min, også en T3 ladbil.
Og den var nysynet. Vi fandt så bare ud af, at den var sgu lidt mere rough end først antaget. Så der er udskiftet samtlige pladedele på. Og der er i hvert fald også 150-200 timers pladearbejde i den bil alene. Fordi hver gang man åbner et område op, jamen, så er der meget mere end bagved. Og de her lamper her, jeg kan ikke undvære dem nu. Fordi vi laver det, vi laver. Rustarbejde, alt det her. Bredbygning af biler, sænkning af biler, you name it. Vi laver mange mærkelige ting. Vi har blandt andet også bygget nogle de af jer, der følger med på min bil-Instagram. Det er ikke så mange af jer. Der har jeg jo selvfølgelig min bil, men vi har også bygget sådan nogle bobbelskærme, kalder vi dem, på et tidspunkt. Hvor du tager to, en højre og en venstre forskærm fra en gammel bobbel, skærer dem op, svejser dem sammen og lægger dem ovenpå enten en pocketbike motor eller en firetakt motor af en eller anden art, sætter sæde på og laver noget styr og nogle hjul, bum bum bum, og så har vi dem at ligge og køre rundt på. Forrige år, når jeg var til træf, havde jeg faktisk en, der var malet samme farve som bilen, der stod som pynt op på ladet af min bil. Det var meget hyggeligt, det tiltrækkede noget opmærksomhed. Så vi svejser en del, og vi laver en del af sådan noget her. Så de her lamper her, der er magnetiske og med et knækhoved af en eller anden art, de er fantastiske. Og igen er vi ude i sådan noget, der ikke er alverdens stort. Den er 15,5 cm stor. Den er 37 mm heroppe, hvor den er størst. Og den er 33 mm nede i bunden. Så igen, ikke noget monster. Jeg ville sikkert sagtens kunne lægge den her ind i. Bum. Uden problem. Så har jeg altid den med mig, når jeg lige skal vise, det er her, det drejer sig om. Det var den sidste lampe lige nu. Der går måske en uge eller 14 dage, så kommer der en video mere på en lampe. Måske mere, håber jeg. Og ellers så bliver det noget håndværktøj, det bliver lige på maskiner, det bliver lidt hygge. Jeg håber, I er med mig. For guds skyld, jeg håber, I er med mig. Men lad os da have en fantastisk jul, alle sammen. Og smid videoen en like, hvis I synes, det er lidt hyggeligt. Jeg laver nogle julevideoer til jer. Jeg tror også, hvis tiden bliver til det, så kommer jeg lige til at lave sådan en lille hyggeting, måske med noget giveaway, et eller andet, 24. december. Fordi der sidder sikkert nogen derude, der tænker, giver han ikke et eller andet Milwaukee væk snart? Han virker så flink, ham der, og han har så meget af det. Og det ved jeg ikke, om jeg gør. Måske gør jeg, måske gør jeg ikke. Det finder vi ud af den 24. Ikke? Kan I holde jer munter så længe? Og så følg gerne med i den næste. Hej.